det giver mig en indsigt i, hvad er det, der er bestemmende for folks hverdag? Hvad rører sig omkring dem? Og hvad er det, de gerne vil? Og har de, folk også noget på hjerte, jamen så er seniorrådet et organ, hvor de kan komme og sige, jamen hvad synes I om det, eller hvordan det ledes. Jeg har fået opringninger fra folk, som har haft noget på hjerte, som de ikke vidste lige måske, hvor de skulle snakke med. Men så har vi snakket lidt om det, og der er blevet reguleret både trafiklys og afstribninger og flere ting. Så det nytter. Vi har en mulighed for at gøre noget ved tingene.